Hej og velkommen til Michaels YouTube-kanal, The Share Finder, The World. Så har jeg fundet den her virksomhed, der hedder Farfetch. Ja, hvordan jeg nu udtaler om det er rigtigt, det ved jeg ikke. Men det er en tøjvirksomhed, som ligger i England, i London, som har med luksuriøse tøjmærker, som sælger over mange store steder i verden. Den har haft noget modgang her i 22, men så småt begyndt at komme lidt op igen. Der kan jeg lægge prisen i 7,11 lige i øjeblikket, og I kan se, at den er åbnet i 6,30 og sluttet i 7,20. Den har ligget sådan jævnt nede her. På et tidspunkt der var den nede i, den har været nede i de her, jeg skal, hvis vi nu tager på en måned her, så kan I ligesom bedre se det, tror jeg. Ja, den har været lidt nede, den har været nede omkring 3 og 4 dollar. Men den har sådan ligesom rejst sig lidt her. Jeg har jo selvfølgelig også fundet den på den anden her, så kan I bedre se det her. Der kan I se, at den har været nede omkring de der 4 dollar her i hvad bliver det i november, ikke? Ja. Eller i december. Nu kommer foråret, tænker jeg, så tænker jeg også, at den vil stige lidt, hvis man tager sådan her et år, så kan I så se, at den har gået sådan opadgående fra 4 til 7 dollar, ikke? Og så man tager 5 år, så kan I så se, hvor den så har ligget her på 5 år. Hvis vi skal over have noget, der ligner. Skal vi over til den 23. i 23. For at finde noget. Men der I kan se her, den har været nede i 3,9. Den 19. i 12. 22. Så nu er den begyndt sådan langsomt at stige en lille smule her. Jeg kunne godt se denne her vokse så stor. Igen. Det ser jo meget spændende ud, deres tøjfirma, hvis man går lidt ind på det. Hvor er det, jeg lige sagde? Hvis vi nu tager den lidt på dansk endnu, og så kunne vi jo altid se, vores firma står der her, ikke? Så kunne I så gå ind. I kan jo selv gå ind på deres hjemmeside, så kan I selv sidde og se den igennem. Men så kan I jo selv sidde, og der ligger jo også alle deres kvartalsregnskaber, som jeg sagde til jer, den har jo været lidt i vind, altså lidt i modvind, ikke? Hvis man går ind her og så ser på deres statistik her, så vil I jo kunne se, altså firmaen i sig selv, den er god for 2,39 billioner, ikke? Hvis man går lidt ned her, så kan man så se, at profitten, den har været sådan okay, ikke? Den har været sådan både over, op og ned, ikke? Og I kan se profitten her, den er 1,2 billioner, ikke? Men så kan man så også sige, at der har været noget minus, ikke? Og hvis man går ind her og ser over 52 uger, så har de faktisk haft rigtig meget minus i 52 uger, ikke? Ja. Så men jeg tror da godt, man kunne tjene lidt på den. Hvorfor skulle man ikke kunne det? Det kan jeg ikke se. Den ligger jo super langt nede i PT. Analysen har jeg lige været kigge på også, og der kan I så se, at den ligger her mellem buy og hold, ikke? Den har jo været i noget minus, hvor der ikke har været rigtig nogen indtægt her. Og det skyldes vel alle de ting, som vi alle sammen har slåsset med olie- og gaspriser, tænker jeg. Det har været dyrt at føre forretning, og det gælder jo alle firmaer, der har været igennem det. Holders har jeg været inde og kigge på, og der har vi en Morgan Stanley liggende herinde, ikke? Der ligger også Price herinde. Det er også et stort investeringsfirma, ikke? Vanguard, han ligger hernede, som også, ikke? Sammen med Morgan Stanley. Men det var et firma, som jeg måske godt kunne anbefale, ikke? I kunne selv gå ind og kigge her. Hov, det var ikke den.
det var statistikken, var det ikke? Det var historiske data, så kan du se, hvor den er ligget her. Hvis vi nu går ned af her, så kan I så se det her, ikke? I december måned, der har den ligget hernede i 3,9. Og det har jo gjort nogle af investorerne lidt sure jo. Ja, det har det. At de ikke kun formår at få den her op af, ikke? Ja. Men det har været sådan en nedadgående i 22. Det har ikke været så stor en god forretning for dem i 22. Det har det altså ikke. Men den er begyndt sådan langsomt at komme op igen. Ikke? Og hvis man går lidt tilbage, så kan man jo se. Nu ligger vi i 22, men hvis man går lidt tilbage til 21 for eksempel, så kan I se, hvordan. Nu er vi i januar 22, der er vi oppe i $20. Ikke? Det var sidste år. Jeg tror da godt, man kunne tjene lidt penge på denne her. Og hvis man siger det her, charten her, og hvis man går ned her, og så siger her for. Man kunne også have den stående i porteføljen, og så lige se, hvordan det går nu her. Der kan være nogle skæve dage her i januar måned, ikke? Vi har jo hørt om alt det her, der sker over med Taiwan og Amerika, ikke? Og Kina, ikke? Det er jo, kan jo godt få et. Det kan de jo godt. Det kan de godt snakke om, at den kunne godt falde. Ja, det kunne godt få en indvirkning på det. Forstår I? Så det er sådan, I skal måske sådan. Altså, man vil sige. Altså, jeg synes, $7, det er jo ikke ret meget. Så man siger, 7 gange 7, det er 49. Det er 50'er, det er 4-55 kroner per aktie, ikke? Hvis nu aktien, den. Sker bare $5, ikke? Så har man jo allerede tjent det hjem. Mere skal der ikke til, vel? Og hvis den falder $4 eller sådan noget, $2, ikke? Ja, så er vi nede på de der 4, ikke? Altså 7, jeg synes, det er en meget god pris, ikke? Så hvis man går lidt herover af og ser 20, så lå den i 10. På samme periode, ikke? Samme periode lå den i 10. Og der lå den i 7, ikke? Den lå lidt højere, den lå en dollar højere, ikke? Ja. Jeg synes, den er lav. Men det er jo sådan, som I nu vil se det på det. Det er jer, der bestemmer, hvordan I vil investere i det, om I overhovedet vil investere i det. Men jeg tror godt, man kunne tjene nogle penge på den. Det tror jeg godt, man kunne. Ja. Jeg synes, den ser god ud. Jeg kunne godt selv anbefale den. Jeg kunne også godt selv hoppe på den. Så hvis vi tager en dag. Prøver vi at tage en dag. Det vil den ikke have. Så prøver vi med 5 dage. Nu er den låst. Hvorfor den gør det, det ved jeg ikke lige. Det gør den nogle gange, så låser den. Ja, det var lige sådan en her. Jeg må lige gøre sådan her en gang. Hvorfor kan det? Der er mere låse. Den her side vil ikke rigtigt. Nej, så må vi lige tage en kopi af den. Og så må vi lukke den simpelthen. Og så må vi bare starte den op igen. Der er der jo ikke nok at være. Nej. Så må vi lige åbne den op igen. Jeg er ked af det. Men nogle gange, så juhu. De har med at låse deres site. Og jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Men det gør de bare. De låser den. Se, hvis vi så tager en dag, som jeg ville. Det kunne jeg ikke få lov til. Jeg tror, deres side er gået lidt ned. Ja. Nå. Men alle omstændigheder, så kan I selv gå ind og sidde og kigge på den. Jeg synes, at den ser vanvittigt god ud. Ja, det synes jeg. Og det er jo selvfølgelig det her firma. Det er fra London, det her firma, men de har mange steder rundt omkring i Europa. Som de også sælger det. Ja. Og I kan selv gå ind og studere det. Og finde ud af det for jer selv, om det er noget. Jeg går lige over på engelsk. Jeg har found this company, Farfetch. Det er også i Amerika. This is also in America and in Europe. This is a big company. This is in from England, London. This is a big company, close company. I found the stocks too, and you could go in and read about them in Yahoo, and find out for yourself and. And I see this
company is on a good company, but they have let down in 2022, but is coming out again. It's going from $4 to $6 now, yeah, from December to now. I don't know what this meant, but Yahoo sometimes is closing. I don't know why, but it's doing that, yeah. Maybe they have some updates, I don't know. You could go in for yourself and look and see, but I think this stocks will be good again in January. I think man can make some money on this, yes. Yeah, I'm gonna go back to Denmark again. Sorry, my English. Ja, jeg er ked af, siden den gik sgu lige ned her i Yahoo, siden det gør den tit. Det gør den meget, meget, meget tit, men jeg holder stadig meget af den. Men I kan jo selv lige prøve at gå ind og kigge på den og se, om det er noget for jer. Jeg synes, den ser spændende ud. Det synes jeg. Og jeg tror godt, man kunne tjene lidt småpenge på den, men man bliver også nødt til ligesom at følge ligesom verden lige i øjeblikket, fordi verden, den er jo op og ned, ikke? Altså, der er jo skænderier fra det ene stat til den anden, og nu er der svenskerne og Tyrkiet, og der er Iran, og der er Kina, Amerika, og der er Europa, og Rusland, og jamen, der er alle de her. Og det kan godt få noget indvirkning på, når man investerer. Det har ikke noget at gøre med, fordi firmaet, de kan jo godt have en opblomstring og tjene lidt penge og sådan noget der, ikke? Men man skal også nogle gange, så kan de andre ting også få en indvirkning på ens aktier, når man køber noget. Ja, det gør det bare. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør det bare. Men prøv selv at kigge på det, og jeg tror, den her ser meget god ud, ja. Ja, nu må I have en rigtig god dag. Og til English people, have a good day to you too.